Yes, god mandag nu. Jeg har lige været i Lidl og postkontor og sådan noget. Købt fødselsdagskort. Der var også billigt toilet, kun 69 kroner. Så det er altså bedre, jeg tror, end hvad en stor fade på en café. Må ikke, den kan koste 69 også. Så der så kan man altså få samme pris. Man kan få toiletpapir nærmest i 2 måneder. Der er 20 ruller her for 69. Vi skal lige ud i skabet der, man skal lige have noget test med. Så det kunne være lige at købe en mere. Det lille pakke toiletpapir koster altså snart 40 kroner. Sådan en bare der med 8 ruller eller så. Nej, sådan en pakke der med 8-10 ruller koster 40 kroner næsten. Så det er så derfor, at jeg ikke drikker nu. Det er simpelthen for at gøre livet nemmere for mig selv lige nu. Så den dag er også lidt kedeligt, men det må så bare være. Til gengæld, jeg har totalt min regning, og jeg har mad og så. Så fik skrevet et fødselsdagskort. Og kvikfrimærk, så det var altså også bare 70 kroner. Kort og kvikfrimærk. Det er så næsten 70 kroner. Så jeg tænkte på at købe en kop kaffe. Jeg tænkte på lige at købe en kop kaffe, mens jeg sad og skrev kort og så. Men så gjorde jeg så ikke bare på at spare 15 kroner. Kaffe og stykke te, birkes og sådan noget. Ja, det er så 25 kroner mere, så det er så 2 cola, jeg er jo kun 14 kroner. Så det regner det ud, men det er ikke så koldt, det er nærmest 10 grader og sådan noget. Jeg skal lige have noget mere tøj, ikke? Der er stadig åben her. Og så lukket og varme på. Så kom ind ad døren. Jeg skal lige have pusset mine briller, inden jeg lægger dem væk. Lidt våde og vand, det er så ulempen ved at bruge briller. Da de bliver våde og dukker så. Så vælger den lige også. Jeg skal også købe det, der er et par nye briller. Jeg skal have en synstest og nye briller. Det skal være sådan lidt kraftig nogen. Sådan en med sådan ekstra stang på. Sådan lidt der kraftig stand. I metal. Nej, de der plastikdutter her har været knækket af i mange år. Der er kun en tilbage, det gør, de der gnaver ned i næsen. Så må der også få noget varme på her også. Jeg skal bruge nogle minutter til at lige komme ind ad døren. Jeg har en masse ting, jeg skal. Sko og alt muligt. Jeg skal have 100 ting, ja. Så. Lige få mine briller på. Så er jeg jo slet ikke færdig med at komme ind ad døren. Jeg må nødt til at lige gøre det. Jeg har simpelthen meget forvirret. Jeg må tage tid til at gøre det ting ad gangen. Indtil jeg er færdig der. Så nu skal jeg have skoene af. Så kan jeg overhovedet varme på. Der er varme på der. På 4. Og ikke varme på her.
godt få noget at drikke. Klokken er 10 nu. Og varme på her. Så jeg vil lige smide det der toiletpapir i skabet. Så det er sådan 69 kroner. Det er altså samme pris som en stor fade, tror jeg. Okay, fint. Lige jeg skulle have en mere, så har jeg da været på toiletpapir. Så du laver bare ris med stegte løg i morgen. Der er ellers noget lækkert bacon. 6 stykker tyk bacon, 20 kroner. Det kunne man jo starte 3 skiver og noget ris. Jeg har købt det med en lille. Så skal jeg jo altså også tage på lidt, det er bedre at have en masse løg. Jeg har 3 kilo løg, nu skal jeg begynde at spise noget af det. Jeg har spist alt for meget weekenden. Jeg har en ny reklame med. Men lad os lige bare få tømt tasken. Så jeg har kun plads til 2 cola og så lidt mere. Det blev 150 kroner, fordi det er sådan lidt dyrere, som jeg har købt nu. Lad os lige smide de cola i køleskabet med det samme. Så er der godt cola i aften. Så er kameraet her, det optager stadigvæk. Så er der noget ost her. Holder sig helt til mig i måned, 7 kroner stykke. Så lad os få det ned her. Der er også noget pikantost her. Købt en ekstra brun sovs. Jeg har en der, jeg også vil spise den anden først. Jeg kan smøre mad nu. Jeg skal lige have lov til at komme ind ad døren og vaske hænder og sådan noget. Men morgen steger jeg bare nogle ris og får spist i den anden, der ligger her helt over. De her dåser tun, så der er masser af løg. Steger 3 store løg i morgen. Og så en dåse tun. Og så på bare ris, og så det der tamari her. Så må vi lige vente lidt med at smøre boller i det der. Yes, jeg kan ikke lige overskue nu. Jeg er nødt til lige at have et par minutter for mig selv nu, så jeg kommer ind og drømme.